Det er nok det her. Yes, jeg er heller ikke det der, ved du hvad, vi skal køre hjem. Nej, jeg mener, det var heroppe ved bageren her. Jeg tror, det er det der. Måske det her. Nej, der står heller ikke selv på. Men det var her et eller andet sted der. Det er jeg rimelig 100 på. Heller ikke der. Der står City. Der står der gas. Heller ikke den der. Og heller ikke den der. Yes, lad os droppe det. Hej drenge. Yes, og helt nok det der. Yes, lad os, der står løb på Torbæk. Lad os gå hjem.